Hej YouTube, det er Girlstreameren REE. Jeg vil vise jer noget af mit fyrværkeri. Det er købt i Bygma, og der er cirka for 1300 kroner. Først så vil jeg vise jer mine heksehyl. Dem har jeg cirka 600 af. De er meget fine. Så har jeg en pakke Jumping Jacks. 48 kroner. Heksehylene, de koster 15 kroner stykket. Jumping Jacks 48 i. Ja, koster 30 kroner. Fint køb. Ja, så har jeg flere heksehyl. Der er en pakke Jumping Jacks til dernede. Så har jeg nogle jordsol og nogle snortoppe. Jeg købte sådan en familiepakke, der fik jeg en del ting med. Så har jeg nogle ulvehyl, 10 skuds romerlys. Så har jeg sådan nogle 100 styks Magic Shots. Jeg elsker dem. Det er bare min yndlings. De koster 15 kroner, og ja, dem har jeg købt rigtig mange fingre. Så har jeg nogle ledlys. Og nogle flere Jumping Jacks. Nogle Cracking Balls. Og nogle hissipropper. Så ja, det er fint nok. Så har jeg også nogle faldskærmsraketter. Det er fordi det er særligt hop. Så ja. Yes. Det er så de andre Magic Shots. Så ja, de er i hvert fald det er min yndlings. Så ja. Så har jeg 2 kroner batterier. Det er 10 skuds batteri. Og ja, det er meget fint, synes jeg. Det koster 40 kroner. Godt til prisen. Jeg havde 2, men jeg fyrede det ene af. Så ja. Så har jeg et 5 skuds bomberør. Tordenbrag. Det købte jeg 5 for 60 kroner, så det er meget fint. Så har jeg så her den familiepakke, som jeg købte 2 af. Nogle små raketter. Så købte jeg sådan en pakke med 6 raketter i 500. Så har jeg købt her, hvor jeg puttede de andre bomberør med i. 4 tomme raketter. Også bygget med. Og sådan noget, så ja. Det var egentlig det, jeg lige ville vise jer. Så jo tak. Hej.